Denne ugens sprogting kommer til at handle om redelighed og uredelighed, fordi når vi kommunikerer, så har vi også meget ofte det, at vi render ind i kommunikationsscenarier, hvor man kan tale om, hvorvidt det, vi taler om, er redeligt. Og jeg mener faktisk helt bogstaveligt talt, at hvis man tager ordet i det offentlige, hvad enten man gør det kommercielt eller af andre grunde, så har man et ansvar. Og den mand der, som ser enormt rar og klog ud, han er det også. T.H. White, en engelsk forfatter, som jeg elsker højt, og han skrev, The destiny of man is to unite, not to divide. If we keep on dividing, we end up where we began, as a collection of apes throwing nuts at each other out of separate trees. Det er næsten ikke bare et citat, jeg holder meget af, det er også nærmest en leveregel for mig. Vi har et ansvar, så hvad vil det sige, at man argumenterer uredeligt? Det skal vi lidt igennem i dag. For det første, hvad er uredelighed, når man argumenterer? For det andet, hvad kan man undgå? Hvad kan man gøre for at undgå det? Og for det tredje, så kommer jeg med et forslag til nogle retningslinjer, som vi kan komme med her, som vi kan bruge her hos os, når vi kommunikerer for os selv og for vores kunder. Ting går galt, og det går galt hele tiden, og det er fordi, der er nogen, der har opfundet nogle platforme derude, som gør det muligt at være 100% asshole hele tiden uden ansvar. Og viral distortion er også en ting, som vi oplever igen og igen og igen, og det følger et mønster. Kender man det mønster, og kender man til reglerne for redelighed og uredelighed, så kan man også langt bedre forsvare sig imod det. Og det er lidt det handler om i dag. Den virale distortion, vi kender alle sammen modellen. Man skriver noget ud på sociale medier eller et eller andet sted, velovervejet eller spontant, så sker der en forvrængning. Og det sker næsten med det samme. Mette, du har oplevet det flere gange, jeg tror, vi alle sammen har oplevet det. At en ord eller en sætning bliver taget ud af kontekst, og det er så den forvrængning, der lever videre. Det er ikke det oprindelige budskab, det er forvrængningen, der lever. Og der sker en følelsesmæssig forstærkning, fordi algoritmerne elsker følelser. Og det handler typisk om latterliggørelse, forargelse, den slags ting. Og så er det så først der, at delingen går amok. Fordi hvis man begynder at simplificere sit budskab så meget, at alle kan være med, så er det meget nemmere at dele, og meget nemmere at hisse sig op over. Og det er lige pludselig meget langt fra originalen. Og så kan det være, at der er nogen, der siger, jamen det var slet ikke det, jeg mente. Det er bare altid for lidt og for sent. Og hvad er det så? Hvis man nu gerne vil blive rigtig dygtig til at forvrænge og forvride det, folk siger, så er der en hel masse ting, man kan gøre. Og det inden for retorikken, der har man delt dem op, og der findes mange andre også. Der er også noget firehosing, og jeg ved ikke, der er alle mulige begreber, som man kan bruge. Firehosing, det er med, at man bare pølser ting i hovedet på andre folk, og bliver ved og bliver ved. Stråmand, det er et af den type argumenter, som... Jeg skal lige sige, grunden til, at jeg siger det her, det er, fordi man ved med sikkerhed, at hvis det er sådan, at man kan identificere uredelig argumentation, når man møder det, så kan man også call the bluff og sige, det der, det er ikke redeligt, det er ikke en ordentlig måde at argumentere på. En stråmand, det er jo det der med, et godt eksempel, det er fra Brexit-kampagnen. Remainers vil have os til at tro, at vi ikke kan klare os uden EU, at britterne ikke er gode nok til at styre deres eget land. Det er der aldrig nogen, der har sagt. Men det er det, som Exit-kampagnen slog sig op på. Det var at sige, I mener sådan, men det gør de slet ikke. Det er en stråmand. Og det er en uredelig måde at argumentere på, fordi den er meget svær at forsvare sig imod. Og den er jo ikke hæderlig, så at sige. Hvis der skulle uddeles bøder i argumentation og kommunikation, så skulle man have 4 klip i kørekort, hvis man gør det der. Problemet er bare, at det er folk ligeglade med. Totalt. No. Så er der det der ad hominem. Jeg behøver ikke citere, hvem det er, der har sagt det her, men det er jo, at man angriber personen for noget, som personen måske ikke er. Du er bare en idiot, eller sådan et eller andet. Ikke? Så har man ligesom... Det er også en uredelig måde at argumentere på. Det behøver jeg ikke engang forklare, hvorfor. Så er der det her, der hedder et falsk dilemma. Jeg ved ikke, om I kan huske den her. Det er fra Folketingsvalget i 2015, hvor jeg kender faktisk lidt til den baghistorien om det der. Det var Nasser Carter, som var leder i De Konservative på det tidspunkt.
Han gik ind til Frederik Preisler hos Mensch og sagde, jeg vil have en kampagne, der skal handle om det der. Og Frederik Preisler og hans folk, de sagde, at det er en virkelig, virkelig dårlig idé. Problemet med det der, det er, at for det første, et falsk dilemma, det er, hvis man stiller ting op imod hinanden og siger, du er med os, eller du er mod os. Der er ikke nogen mellemvej. Du er enten med os, eller du er mod os. Det er altid uredelig argumentation, hvis der er ting, der kan foregå inden midt imellem. Den er særlig sjov, fordi det, der er interessant ved det er, at det er et falsk dilemma uden et modstandpunkt. Der er ikke nogen, der nogensinde har stillet sig op på Rådhuspladsen og sagt, jeg vil have mere nazi-islamisme. Og faktisk var det sådan, at folk der, jeg kan huske det selv, da der kom op, jeg sad og tænkte, stop hvad? Hvad snakker du om? Hvorfor? Hvad er det? Der er ingen, der har hørt om det der begreb før. Og det er i virkeligheden helt gak. Og der gik jo lige nøjagtigt 10 minutter, så havde folk jo lavet alle mulige memes derude med stop dig selv, buber, og stop den lille kænguru og sådan noget. Det blev sådan lidt underligt. Men de konservative, de gjorde faktisk noget dødsmart. De sagde, okay, vi har lidt fucket op, nu gør vi noget sjovt ud af det. Så de lavede sådan en eller anden internetdimmer, hvor man selv kunne skrive sin egen tekst, og så genererede den der plakat. Og den blev brugt over 40.000 gange af folk, der gik ind og sagde, stop. Mads Holger, som jo var konservativ på det tidspunkt, han lavede selv en, hvor der stod stop Mads Holger. Det synes jeg var ret sjovt at se. Men altså, det falske dilemma, det er det her med, du er med os, eller du er mod os. Den der er særlig sjov kommunikationsmæssigt, fordi den er så underlig. Og så er der det, man kan kalde illusion om asymmetri, eller cognitive bias, og det er, at vi har alle sammen den her fornemmelse af, hvis man argumenterer på nettet, det er primært på nettet, vi vil aldrig tale sådan face to face, så sidder man altid med fornemmelsen af, at du argumenterer, fordi du er i dine følelsers vold. Du argumenterer, fordi du er en idiot. Jeg argumenterer ud fra logik og sund fornuft. Og det er den her, og begge har det sådan. Og derfor opstår der forfærdelige ting på internettet. Og så synes jeg, at det der med, at man kan kalde hinanden for en muffin, der kan tale, det fik mig jo så til at genopleve verdens sjoveste vittighed nogensinde, den om de 2 muffins, der står inde i ovnen. Og den ene siger, der er godt nok varmt, og den anden siger, ej, fuck, en talende muffin. Det er den sjoveste vittighed, der nogensinde er lavet. Og det er et faktum. Det ved alle. Så hvad kan man gøre? Jamen, man kan get on the high horse. Jeg har tegnet the high horse. Den er high as a guide. Men det der med, at man hele tiden kan genkende sin modparts strategi og kalde det for, hvad det er. Og det kræver, at man har viden om, hvad der er uredelig argumentation. Kan man det, så er man stadigvæk bagud på point, men man har dog muligheden for at sige, det der er ikke en ordentlig måde at argumentere på. Det der, det er en stråmand. Det der, det er, du opstiller et falsk dilemma, og det bør du ikke gøre, fordi det er faktisk ikke rigtigt. Men hvorfor virker det så godt, som det gør? Jamen det gør det, fordi vi kan godt lide ting, der er mindre komplekse end sandheden. Det giver sådan lidt skumfidus til hjernen. Og det bekræfter de her underforståede antagelser og personlige agenda, som vi har, hvis det er sådan, at vi ser noget på sociale medier og tænker, jamen det er også fordi, så kommer det der whataboutism frem, som får kampagnen, eller for ikke kampagnen, for argumentation til at køre af sporet. Og så har vi jo desværre også det, at dels så er vi en flok kryster, og dels så er vi også en flok aggressive aber, som gør, at hvis vi får stillet noget til rådighed, som gør, at vi kan være begge dele på én gang, så er vi det også. Og det er helt ufarligt. I hvert fald opleves det sådan. Platformene derude, de elsker, når vi bliver rasende, når vi udtrykker angst, sorg, raseri, sort-hvide budskaber, konflikter. Og de elsker også vores dovenskab. Min opmærksomhed, det er blevet til andres handelsvarer. Hvis jeg bliver gal i skralden, så er jeg en rigtig god kunde hos Meta og hos Google. Hvis jeg bliver rigtig doven, så bliver jeg en rigtig god kunde hos ChatGPT. Og hele forretningsmodellen er bygget op på, at de skal fastholde vores brug af deres platform så meget som muligt. Hvis vi gør det, så...
Og jeg synes helt personligt, helt sådan, ud fra et etisk synspunkt, så kan man sige, at vi har fået stillet noget teknologi til rådighed, som er vidunderligt. Vi kan bruge det til alt muligt godt, men vi kan også virkelig skyde os selv i foden, hvis vi ikke bruger tingene med ansvar. Det er sådan set det, der er mit budskab. Tingene kører af sporet, fordi vi er sådan en flok af aber, som T.H. White sagde, som godt kan lide at sidde i et træ og kylde nødder i hovedet på de andre aber. Og Meta og de andre, de har givet os et træ og noget ammunition. Så jeg har tegnet et træ og en nød. Så er vi så bare lost, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke, vi er. Jeg mener, at hvis man er bevidst om, at man har et ansvar, når man tager ordet i det offentlige rum. Og det gælder på LinkedIn, og det gælder på Facebook, det gælder i annoncer, det gælder i websites, det gælder alle mennesker. Hvis vi kunne være bevidste om det, når vi tager ordet og begynder at kommunikere, så er vi i hvert fald ikke med til at gøre tingene værre. Så bedre end det kan man vel ikke sige det. Så vi har altså et ansvar. Jeg mener, som jeg har indledt med at sige, jeg mener faktisk også, at vi har et ansvar for at bevare sproget som et kulturbærende artefakt, vi skal værne om. Det er ikke det samme som, at jeg ikke godt kan sige spurt, eller sådan et eller andet moderne noget. Men jeg mener faktisk, at vi skal passe på vores sprog. Og vi har også et ansvar for at være ordentlige og redelige. Det gælder faktisk også, når vi kommunikerer kommercielt. Og det mener jeg faktisk helt oprigtigt. For uden det, så er vi sådan ikke skide godt stedt. Så hvis vi nu kunne... Nu kommer det så en redelighedspolitik fra Gammelbys. Vi vil kun arbejde med kunder, der er sat i verden for at gøre den bedre. Der bliver nikket. Vi vil ikke argumentere uredeligt på deres vegne. Tjek. Vi tror på, at sproget er en kulturbærende ting, som vi skal værne om. Vi ved, at sprog, begreb, teknologier osv., det flytter sig, og det er vi så også åbne over for. Vi bruger jo alt muligt, og vi flytter jo også sproget hele tiden, helt bogstaveligt med, at vi jo begynder at lægge markører ind i vores eget sprog, når vi skriver, der siger, at det her det er faktisk skrevet af mig, og ikke af en AI-dims. Og vi skaber faktisk marginalt, måske, men dog lidt, en bedre verden ved at kommunikere om det, der betyder noget, og ikke om duftlys og babytøj og sådan noget. Alle de andre, de skal nok klare sig uden os. Men ja, det var sådan set bare det, jeg havde på programmet i dag. Lidt om uredelighed og lidt om træer og nødder og sådan noget. Så, tak. Selv tak. Denne ugens sprogting kommer til at handle om redelighed og uredelighed. Fordi når vi kommunikerer, så har vi også meget ofte det, at vi render ind i kommunikationsscenarier, hvor man kan tale om, hvorvidt det, vi taler om, er redeligt. Og jeg mener faktisk helt bogstaveligt talt, at hvis man tager ordet i det offentlige, hvad enten man gør det kommercielt eller af andre grunde, så har man et ansvar. Og den mand der, som ser enormt rar og klog ud, han er det også. T.H. White, en engelsk forfatter, som jeg elsker højt. Og han skrev, The destiny of man is to unite, not to divide. If we keep on dividing, we end up where we began, as a collection of apes throwing nuts at each other out of separate trees. Det er næsten ikke bare et citat, jeg holder meget af, det er også nærmest en leveregel for mig. Vi har et ansvar, så hvad vil det sige, at man argumenterer uredeligt? Det skal vi lidt igennem i dag. For det første, hvad er uredelighed, når man argumenterer? For det andet, hvad kan man undgå? Hvad kan man gøre for at undgå det? Og for det tredje, så kommer jeg med et forslag til nogle retningslinjer, som vi kan komme med her, som vi kan bruge her hos os, når vi kommunikerer for os selv og for vores kunder. Ting går galt, og det går galt hele tiden, og det er fordi, der er nogen, der har opfundet nogle platforme derude, som gør det muligt at være 100% asshole hele tiden uden ansvar. Og viral distortion er også en ting, som vi oplever igen og igen og igen, og det følger et mønster. Kender man det mønster, og kender man til reglerne for redelighed og uredelighed, så kan man også langt bedre forsvare sig imod det. Og det er lidt det handler om i dag. Den virale distortion, vi kender alle sammen modellen. Man skriver noget ud på sociale medier eller et eller andet sted, velovervejet eller spontant, så sker der en forvrængning. Og det sker næsten med det samme. Mette, du har oplevet det flere gange, jeg tror, vi alle sammen har oplevet det. At en ord eller en sætning bliver taget ud af kontekst, og det er så
det er den forvrængning, der lever videre. Det er ikke det oprindelige budskab, det er forvrængningen, der lever. Og der sker en følelsesmæssig forstærkning, fordi algoritmerne elsker følelser. Og det handler typisk om latterliggørelse, forargelse og den slags ting. Og så er det så først der, at delingen går amok. Fordi hvis man begynder at simplificere sit budskab så meget, at alle kan være med, så er det meget nemmere at dele, og meget nemmere at hisse sig op over. Og det er lige pludselig meget langt fra originalen. Og så kan det være, at der er nogen, der siger, jamen det var slet ikke det, jeg mente. Det er bare altid for lidt og for sent. Og hvad er det så? Hvis man nu gerne vil blive rigtig dygtig til at forvrænge og forvride det, folk siger, så er der en hel masse ting, man kan gøre. Og det inden for retorikken, der har man delt dem op, og der findes mange andre også. Der er også noget firehosing, og jeg ved ikke, der er alle mulige begreber, som man kan bruge. Firehosing, det er med, at man bare pølser ting i hovedet på andre folk, og bliver ved, og bliver ved, og bliver ved. Stråmand, det er et af den type argumenter, som... Jeg skal lige sige, grunden til, at jeg siger det her, det er, fordi man ved med sikkerhed, at hvis det er sådan, at man kan identificere uredelig argumentation, når man møder det, så kan man også call the bluff og sige, det der, det er ikke redeligt, det er ikke en ordentlig måde at argumentere på. En stråmand, det er jo det der med, er et godt eksempel, det er fra Brexit-kampagnen. Remainers vil have os til at tro, at vi ikke kan klare os uden EU, at britterne ikke er gode nok til at styre deres eget land. Det er der aldrig nogen, der har sagt. Men det er det, som Exit-kampagnen slog sig op på. Det var at sige, I mener sådan, men det gør de slet ikke. Det er en stråmand. Og det er en uredelig måde at argumentere på, fordi den er meget svær at forsvare sig imod. Og den er jo ikke hæderlig, så at sige. Hvis der skulle uddeles bøder i argumentation og kommunikation, så skulle man have 4 klip i kørekort, hvis man gør det der. Problemet er bare, at det er folk ligeglade med. Totalt. Nå. Så er der det der ad hominem. Jeg behøver ikke citere, hvem det er, der har sagt det her, men det er jo, at man angriber personen for noget, som personen måske ikke er. Du er bare en idiot, eller sådan et eller andet. Ikke? Så har man ligesom... Det er også en uredelig måde at argumentere på. Det behøver jeg ikke engang forklare, hvorfor. Så er der det her, der hedder et falsk dilemma. Jeg ved ikke, om I kan huske den her. Det er fra Folketingsvalget i 2015, hvor jeg kender faktisk lidt til den baghistorien om det der. Det var Naser Khader, som var leder i De Konservative på det tidspunkt. Han gik ind til Frederik Preisler hos Mensch og sagde, jeg vil have en kampagne, der skal handle om det der. Og Frederik Preisler og hans folk, de sagde, at det er en virkelig, virkelig dårlig idé. Problemet med det der, det er, at for det første, et falsk dilemma, det er, hvis man stiller ting op imod hinanden og siger, du er med os, eller du er mod os. Der er ikke noget nogen mellemvej. Du er enten med os, eller du er mod os. Det er altid uredelig argumentation, hvis der er ting, der kan foregå inden midt imellem. Den er særlig sjov, fordi det, der er interessant ved det er, at det er et falsk dilemma uden et modstandpunkt. Der er ikke nogen, der nogensinde har stillet sig op på Rådhuspladsen og sagt, jeg vil have mere nazi-islamisme. Og faktisk var det sådan, at folk der jeg kan huske det selv, der kom op, jeg sad og tænkte, stop hvad? Hvad snakker du om? Hvorfor? Hvad er det? Der er ingen, der har hørt om det der begreb før. Og det er i virkeligheden helt gak. Og der gik jo lige nøjagtigt 10 minutter, så havde folk jo lavet alle mulige memes derude med stop dig selv, buber, og stop den lille kænguru og sådan noget. Det blev sådan lidt underligt. Men de konservative, de gjorde faktisk noget dødsmart. De sagde, okay, vi har lidt fucket op, nu gør vi noget sjovt ud af det. Så de lavede sådan en eller anden internetdimmer, hvor man selv kunne skrive sin egen tekst, og så genererede den der plakat. Og den blev brugt over 40.000 gange af folk, der gik ind og sagde, stop. Mads Holger, som jo var konservativ på det tidspunkt, han lavede selv en, hvor der stod, stop Mads Holger. Det synes jeg var ret sjovt at se. Men altså, det falske dilemma, det er det her med, du er med os, eller du er mod os. Den der er særlig sjov kommunikationsmæssigt, fordi den er så underlig. Og så er der det, man kan kalde illusion om asymmetri, eller cognitive bias, og det er, at vi har alle sammen den her fornemmelse af, hvis man argumenterer på nettet,
det er primært på nettet, vi vil aldrig tale sådan face to face, så sidder man altid med fornemmelsen af, at du argumenterer, fordi du er i dine følelsesvold. Du argumenterer, fordi du er en idiot. Jeg argumenterer ud fra logik og sund fornuft. Og det er den her, og begge har det sådan. Og derfor opstår der forfærdelige ting på internettet. Og så synes jeg, at det der med, at man kan kalde hinanden for en muffin, der kan tale, det fik mig jo så til at genopleve verdens sjoveste vittighed nogensinde, den om de 2 muffins, der står inde i ovnen. Og den ene siger, der er godt nok varmt, og den anden siger, ej, fuck, en talende muffin. Det er den sjoveste vittighed, der nogensinde er lavet. Og det er et faktum. Det ved alle. Så hvad kan man gøre? Jamen, man kan get on the high horse. Jeg har tegnet the high horse. Den er high as a guide. Men det der med, at man hele tiden kan genkende sin modparts strategi og kalde det for, hvad det er. Og det kræver, at man har viden om, hvad der er uredelig argumentation. Kan man det, så er man stadigvæk bagud på point, men man har dog muligheden for at sige, det der er ikke en ordentlig måde at argumentere på. Det der, det er en stråmand. Det der, det er, du opstiller et falsk dilemma, og det bør du ikke gøre, fordi det er faktisk ikke rigtigt. Men hvorfor virker det så godt, som det gør? Jamen det gør det, fordi vi kan godt lide ting, der er mindre komplekse end sandheden. Det giver sådan lidt skumfidus til hjernen. Og det bekræfter de her underforståede antagelser og personlige agenda, som vi har, hvis det er sådan, at vi ser noget på sociale medier og tænker, jamen det er også fordi, så kommer det der whataboutism frem, som får kampagnen, eller for ikke kampagnen, for argumentation til at køre af sporet. Og så har vi jo desværre også det, at dels så er vi en flok kryster, og dels så er vi også en flok aggressive aber, som gør, at hvis vi får stillet noget til rådighed, som gør, at vi kan være begge dele på én gang, så er vi det også. Og det er helt ufarligt. I hvert fald opleves det sådan. Platformene derude, de elsker, når vi bliver rasende, når vi udtrykker angst, sorg, raseri, sort-hvide budskaber, konflikter. Og de elsker også vores dovenskab. Min opmærksomhed, det er blevet til andres handelsvarer. Hvis jeg bliver gal i skralden, så er jeg en rigtig god kunde hos Meta og hos Google. Hvis jeg bliver rigtig doven, så bliver jeg en rigtig god kunde hos ChatGPT. Og hele forretningsmodellen er bygget op på, at de skal fastholde vores brug af deres platform så meget som muligt. Hvis vi gør det, så... Og jeg synes helt personligt, helt sådan, ud fra et etisk synspunkt, så kan man sige, at vi har fået stillet noget teknologi til rådighed, som er vidunderligt. Vi kan bruge det til alt muligt godt, men vi kan også virkelig skyde os selv i foden, hvis vi ikke bruger tingene med ansvar. Det er sådan set det, der er mit budskab. Tingene kører af sporet, fordi vi er sådan en flok af aber, som T.H. White sagde, som godt kan lide at sidde i et træ og kylde nødder i hovedet på de andre aber. Og Meta og de andre, de har givet os et træ og noget ammunition. Så jeg har tegnet et træ og en nød. Så er vi så bare lost, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke, vi er. Jeg mener, at hvis man er bevidst om, at man har et ansvar, når man tager ordet i det offentlige rum, og det gælder på LinkedIn, og det gælder på Facebook, det gælder i annoncer, det gælder i websites, det gælder alle mennesker. Hvis vi kunne være bevidste om det, når vi tager ordet og begynder at kommunikere, så er vi i hvert fald ikke med til at gøre tingene værre. Så bedre end det kan man vel ikke sige det. Så vi har altså et ansvar. Jeg mener, som jeg har indledt med at sige, jeg mener faktisk også, at vi har et ansvar for at bevare sproget som et kulturbærende artefakt, vi skal værne om. Det er ikke det samme som, at jeg ikke godt kan sige spurt, eller sådan et eller andet moderne noget. Men jeg mener faktisk, at vi skal passe på vores sprog. Og vi har også et ansvar for at være ordentlige og redelige. Det gælder faktisk også, når vi kommunikerer kommercielt. Og det mener jeg faktisk helt oprigtigt. For uden det, så er vi sådan ikke skide godt stedt. Så hvis vi nu kunne... Nu kommer det så en redelighedspolitik fra Gammelbys. Vi vil kun arbejde med kunder, der er sat i verden for at gøre den bedre.
Der bliver nikket. Vi vil ikke argumentere uredeligt på deres vegne. Tjek. Vi tror på, at sproget er en kulturbærende ting, som vi skal værne om. Vi ved, at sprog, begreb, teknologier osv., det flytter sig, og det er vi så også åbne over for. Vi bruger jo alt muligt, og vi flytter jo også sproget hele tiden, helt bogstaveligt med, at vi jo begynder at lægge markører ind i vores eget sprog, når vi skriver, der siger, at det her det er faktisk skrevet af mig, og ikke af en AI-dims. Og vi skaber faktisk marginalt, måske, men dog lidt, en bedre verden ved at kommunikere om det, der betyder noget, og ikke om duftlys og babytøj og sådan noget. Alle de andre, de skal nok klare sig uden os. Men ja, det var sådan set bare det, jeg havde på programmet i dag. Lidt om uredelighed og lidt om træer og nødder og sådan noget. Så, tak. Selv tak.